Jesus kom først og fremmest som frelse for det jødiske folk. Og egentlig så er det at blive kristen, det er jo egentlig at komme med ind i den jødiske historie. Det er at blive regnet med ind i den der historie. Det er at slutte sig til den historie, som egentlig starter med Abraham og hans efterkommere. Og nu bliver jeg altså også gennem jøden Jesus en del af Abrahams familie. Og på den måde, så har Gud kun ét folk. Man kan ikke sige jøderne på den ene side, Jesus på den anden side, for han er selv jøde, hans disciple er jøde, dem der kom til tro på ham var jøde. De første kristne var jøder, eller jøder, som troede på Jesus. Hvis ikke man kender de rødder, eller den baggrund, som det kristne budskab forstår på, så får man sådan meget overfladisk kendskab til kristendommen. Det er lidt som at læse, du ved, 5. kapitel i en krimi, men ikke læse kapitel 1-4, og så sidder man der og siger, jeg fik hele slutningen, jeg fik hele resultatet, men jeg ved faktisk ikke, hvad det er resultatet af, eller hvad det er løsningen på. Og sådan synes jeg, der er rigtig mange, der forholder sig til det nye testamente. Der er masser i det gamle testamente, som jeg ikke kan forstå. Men dem vil jeg altså ikke skrotte hele det gamle testamente på grund af de ting, som jeg ikke forstår. For der er så meget i det gamle testamente, som jeg godt kan forstå, og som jeg har brug for at høre, og som hjælper mig til at leve mit eget liv sammen med Gud. Det er ikke Guds lov mod Jesu lov. Det er radikaliteten i det, som Jesus siger. Og han er faktisk endnu mere radikal. Det er ikke kun den, der har begået en homoseksuel synd, eller en synd som sådan, der skal stenes. Nej, den, som har tænkt tanken om at gøre det, skal også stenes. For så hellig er Gud. Og egentlig så er det jo brugt til at sige, ved hvad ingen af jer finder vejen ved at leve efter loven. Alle har brug for Guds nåde og barmhjertighed. Men det er faktisk ikke en tanke, som Jesus introducerer. Den findes allerede i det gamle testamente. Bibelen giver jo rigtig mange billeder af Gud. Altså, og det har lige så meget at gøre med vores begrænsning som mennesker til at forstå Gud, som er uendelig og som er langt større end os og som har skabt os. Jeg mener faktisk, at vi er nødt til at benytte os af mange billeder af Gud for at kunne forholde os til ham. Det er Gud som vores far, det er Gud som vores konge, det er Gud som herre, det er Gud som en, der kæmper foran os, det er en Gud som en læge, der samler os op, det er Gud som en hyrde, der leder os til den rigtige. Der er rigtig mange billeder på, hvem Gud er, og vi er jo nødt til at tale om Gud i billeder, fordi jeg mener, han er for stor til, at vi som sådan kan pakke ham ind i en definition, som vi selv har styr på. Så der er rigtig mange billeder, og nogle af billederne kan også fra tid til anden synes at stride imod hinanden. Altså, hvordan kan man være en konge og en herre og en krigsfører, der går foran og kæmper, og så er man lægen, der går bagefter og samler de sårede op og sådan noget. Og Gud, altså alle billederne er rigtige om Gud, men de er måske rigtige i deres, altså i deres summen af dem alle sammen er. Og man skal ikke spille det ene gudsbillede ud imod det andet. Og først og fremmest, så er det rigtigt, at så kender vi ham i Jesus Kristus. Men der er Gud ikke bare et begreb, da han blev en person, da han trådte ind i vores verden. Og han er, hvad skal man sige, han er ansigtet på, hvem Gud er.